I dag er vi i Fremtidens Hjem, som er en samarbejdspartner for Asko. Vi har leveret hvidevarer til hele huset, både til køkkenet, til vaskerummet og til vinopbevaring. Fremtidens Hjem er et hus, hvor man samler innovative produkter, og det spiller rigtig godt sammen med Asko. Vi har jo netop fokus på teknologi, på kvalitet, på design og på sustainability. En af de højteknologiske løsninger, vi har taget med, er vores nyeste Celsius Cooking kogeplade. På Celsius Cooking har man mulighed for at styre på temperatur i stedet for fra 1 til 10. Man kan stadig bruge fra 1 til 10, men man kan her sætte den på en bestemt temperatur, og på den måde kan man lave perfekt mad hver gang. En anden af de meget højteknologiske produkter, vi har valgt at bidrage med, er vores 3-zoners vinskab. Her har du mulighed for at opbevare vin ved 3 forskellige temperaturer, samtidig med at skabet har et integreret Vivino-kamera. Vi er super glade og stolte over at være en del af Fremtidens Hjem, som selvfølgelig har åbent, hvis du har lyst til at besøge det. Det er et fedt koncept, som spiller rigtig godt sammen med Asko.